Hvad så YouTube? I den her video, så vil jeg vise jer, hvordan man løser en snake cube. Og hvad en snake cube er, det er i virkeligheden nogle små brikker, som sidder fast i sådan en elastiksnor. Og måden med det, og meningen med det, det er at få den tilbage til sin firkantede form. Okay, så hvis din matcher min, så fra den ene anden af, så skal man se tre op her. Her, en siden, en op, to op her. Eller sådan, den skulle gerne se sådan her ud. Du må bare prøve at vende og sådan noget, for jeg mener alle de her er ens. Okay, men hvis den er ens, så er det skide godt. Okay, så vi starter med den her ende, hvor der er tre op og to hen. Så vi kan tage den her og få den ind. Eller jeg kan bare lige vise, at vi får den ind. Sådan, så den sidder sådan der. Og så hejser vi sådan en tårn her. Og sætter den her ned ved siden af. Og vi kan ligesom dreje den her op. Sådan lidt ud til siden. Og så den her lange snor, den kan vi bare lægge ned under. Og vi sætter de her to ned sådan der. Så op. Sådan der. Det er rigtig nemt. Jeg viser lige en gang til. Sådan der. Hvis det ikke var nok, så viser jeg lige en allersidste her. Okay. Sådan der. Det burde hjælpe. Og hvis det her ikke hjælper, så bare skriv til mig, om jeg skulle gå lidt mere i dybde. Men jeg tror, men det her, det burde være nok. Den er ikke særlig svær at løse, hvis du ved, hvad man gør. Tak. Vi ses i næste video, når jeg uploader den.